Jeg hedder Signe Angelo, og jeg kommer fra Dansk Flygtningehjælp, hvor jeg er projektleder og ansvarlig for vores telemarketingafdeling. Det er lang tid siden, jeg kom i kontakt med TM Partner, men jeg er ret sikker på, at den første, jeg talte med, det var Bjarke, som jeg talte med det samme. TM Partner styrer processen, når man starter som kunde. Som kunde får man udleveret checklister, og man får udleveret vores forventninger til, hvad man som kunde skal bidrage med. Og så tager vi stille og roligt og kører hele processen igennem på en måde, så man trygt når frem til sit resultat. Han er sober, han er meget tillidsvækkende, og han er til at tale med. Undervejs i kampagnen sikrer vi resultaterne ved at holde en meget tæt dialog. Hvorfor er resultaterne sådan, som de er, og hvad kan vi gøre anderledes? Og så finjusterer vi de små detaljer undervejs i kampagnen. Forleden dag talte Bjarke og jeg om, at selv når vi har vores uoverensstemmelser, så har vi altid en god dialog om, hvor meget det egentlig betyder for vores samarbejde. Det betyder så meget for mit samarbejde med ham, at jeg har lagt rigtig mange opgaver hos ham over det sidste år til halvandet, fordi jeg føler mig tryg. Nogle gange laver man kampagner, hvor at man befinder sig i et juridisk nyt område som kunde. Og der er fordelen ved at arbejde med et eksternt bureau, at vi kender reglerne. Altså når man entrerer med et callcenter som TM Partner, så lægger man ikke bare en opgave, og så kan man gå sin vej, og så glæde sig til, at opgaven den er slut. Det er hårdt arbejde. De ringer og vil hele tiden fortælle om deres succeser. De ringer hele tiden for at få mere viden, så de kan optimere deres resultater. Man får ikke lov til at ligge på den lade side. Og det kan være super irriterende nogle gange, for det vil være fedt bare at lægge opgaven et andet sted. Omvendt er det jo også det, der gør, at jeg ved, at de gør sig umage. Vi lærer rigtig meget undervejs i et samarbejde. Og nogle gange er det kunden, der kommer og fortæller os, hvad der lige kan justeres. Andre gange er det os, der vender tilbage til vores kunder og siger, hvad vi synes, de skal gøre anderledes. Jeg føler, at vi har et partnerskab. Jeg føler, at vi er gode samarbejdspartnere mere, end at jeg er en kunde, og de er nogen, der sælger. Så når jeg skal vælge en samarbejdspartner, så ser jeg selvfølgelig på resultaterne. Så det er meget vigtigt for mig, at resultaterne er i orden. Hvis ikke de er, det kan det være lige meget. Det er også meget vigtigt for mig, at prisen er i orden. Men når det så er sagt, så leder jeg selvfølgelig efter den samarbejdspartner, som jeg taler bedst med, som jeg kan bruge til mest. Jeg har anbefalet andre på TM Partner, de har været rigtig glade for det.